God aften. Chernobyl er en ødemark nu, og det har den været i snart 30 år. Snart mere end 30 år. Og det er, hvis I ikke ved det, så var der et atomkraftværk i byen, som eksploderede, da det blev for varmt og overophedet og nedsmeltet. Og det kan det er virkelig ikke særligt godt, når det er et atomkraftværk, fordi det ødelægger alt. Ikke nok med, at det giver en virkelig kraftig eksplosion, det udgiver ioniserende stråling, som kan ændre på DNA. Så hvor er Chernobyl, og hvor langt væk spredet den radioaktive stråling? Her var Chernobyl, eller det var sådan, det er mere sådan Ukraine. Den her store røde plet, det er Ukraine, og så er der en mørkere plet inde i midten, som så er Chernobyl. Som man kan se, så herover er der en skala, som så viser, hvilken farve, der svarer til, hvor meget radioaktivitet der er. Som man kan se i Danmark, der var vi meget heldige, at det ikke regnede, kan jeg så sige. Fordi at det var egentlig regnen, der gjorde, at det var meget slemt for de andre lande, som blev ramt af den radioaktivitet. Og her er der så et til billede af, et større billede af hele kloden, om hvor langt den radioaktive stråling den ramte, og så hvad sker der med befolkningen? Hvor er befolkningen i forhold til Chernobyl? Chernobyl, det er egentlig ikke et særligt beboet sted, og det var det heller ikke, da det eksploderede. Det var mere i forhold til arbejdere, der arbejdede på atomkraftværket, der boede i byen. Så det var arbejderfamilier, som ikke havde særlig mange penge, som boede i byen. Tilbage til dig, Carsten. Tak, Uffe. Og så videre til de tre her individer. Vi starter med professor Morsgaard fra København Universitet. Så har vi Susanne Hansen også. Og så har vi Joanna fra Greenpeace. Ja, professor Morsgaard, hvad er det egentlig, atomkraft er? Med atomkraft, det er, at man har de her urankerner, som man har lagt i nogle brændselstikker. Og så sætter man nogle neutroner ind, hvilket spalter de her urankerner, som så skaber noget energi. Og det her energi rammer så det vand, der er omkring urankernen op. Og det går så hen i sådan en turbine, hvilket skaber elektricitet, som vi kender det. Ja, så Joanna, hvorfor er det egentlig, at Greenpeace er så interesseret i atomkraft? Altså, vi Greenpeace, vi har, og vi vil altid være mod atomkraft. Fordi det er en farlig, ikke bæredygtig og unødvendig teknologi med totalt uacceptable konsekvenser. Det ødelægger vores smukke, dyrebare natur, den styrerige og os mennesker. Derfor skal vi ikke have vores helt luksuse elektricitet fra sådan et radioaktivt, kæmpe, stort, farlig maskine. Vi skal have det for bæredygtig, vedvarende energi. Hvorfor var det egentlig, du var nede i Ukraine, da det skete? Da jeg var 16, der havde jeg en udviklingsstøm fra det daværende Sovjetunionen. Og da jeg så blev 18, der fik jeg en fødselsgave om at tage og besøge mig i april. Så det var sådan set bare derfor, jeg var der. Jeg kan sætte dig meget ind i de forskellige andre katastrofer, der er sket i forhold til atomkraftværker og atombomber. Hvad er det for nogle forskellige katastrofer, der er sket? Altså, der er sket mange katastrofer i hele verden med atomkraftværk. Der var jo Fukushima, som var den forfærdelige tsunami, der fik en kæmpe stor bølge til at fosse hen over atomkraftværket. Så har der jo været Tremileøen med alle deres afprøvning af atomvåbner. Og så selvfølgelig også Kysetun. Hvad var det egentlig galt med Chernobyl? Det der var med det, det var, at det var det der værende Sovjetunionen. Og de fik en ordre om, at de skulle producere mere el, eller mere strøm. Og man ignorerer ikke bare en ordre fra Sovjetunionen. Så de blev nødt til at slukke for sikkerhedsprocedurerne, for at de kunne få spaltningen til at ske hurtigere. Fordi kraftværket var egentlig bare stadig i testfasen. Men fordi de havde slukket for sikkerhedsprocedurerne, så løb de helt løbsk og så sprang.
Hvad er chancerne for, at der sker sådan en ulykke igen? Altså, jeg viser, at den var meget lille, fordi vi har nogle meget bedre udviklede kraftværker. Vi ved meget mere om, hvordan man skal håndtere dem. Og kraftværkerne har nogle meget bedre sikkerhedssystemer. Vi kan meget hurtigt lukke det hele ned. Vi har nogle kontrolstave. Man kan sætte ned mellem de her brændselstave og uber, hvilket vil sænke spændingen væsentligt. Vi kan sprøjte noget ind, som fjerner de her neutroner, som er det, der spalter uberenkarlerne. Og hvis de vækster, så sker der immunspaldning, altså, så det er meget bedre. De er meget bedre sikret også. Professor Mosgaard, så hørte vi jo Joanna sige, at der også er sket andre katastrofer, og den seneste er sket i 2011. Så hvordan kan vi være sikre på, at det ikke sker igen? Jamen altså, Fukushima, som skete i 2011, det var jo et gammelt kraftværk, ligesom Chernobyl. Og det var bygget sådan, så vandet, der forårsagede olien, det kom ned i ventilationen og skakterne og gjorde, at det stoppede afkøling, og det var det, der også stoppede den. Men de nyere kraftværker, de byggede anderledes, det vil kunne ske på samme måde. Føler du dig egentlig sikker om, at det ikke sker igen? Nej, jeg mener aldrig rigtigt, at vi kan føle os sikre. Det er jo bare en bombe, der venter på at springe. Og som Mosko så sagde, så kan det godt være, at vi har sikret den imod naturkatastrofen nu. Men der var heller ingen, der regnede med, at bølgen ville blive så høj på Fukushima. Så det er sådan lidt... Det kan godt være, at vi måske har sikret imod det, vi kender nu. Men der vil altid opstå nye problemer. I hvert fald de næste mange år, vi har. Og jeg mener ikke, at vi nogensinde vil være helt sikre på, at atomkraften vil være 100% sikre. Har det påvirket dig, at jeg ikke du var dernede? 100% det har. Jeg så, hvordan folk reagerede på det. Der var panik overalt. Forældre ledte efter deres børn. Folk løb rundt panisk. Jeg kunne se, hvad folk gjorde, hvis de ikke havde længe tilbage. Det var skrækkeligt. Dem, som havde været ramt af eksplosionen, havde været de heldige. Det er helt ubeskrivet at være her. Jeg har haft så mange søvnløse natter over at føle skyldfølelse, fordi jeg burde ikke have været her. Der var børn, der døde. De havde længere forhold, end jeg havde. Jeg kan ikke lige vide, hvorfor det var, at I skulle evakuere, så det blev bare lidt forværret. Jeg er faktisk ikke sikker på, at jeg fik det at vide, men når man hører eksplosionen, vi hørte den her eksplosion, og når man hører eksplosionen, så begynder det. Altså sådan er det jo generelt. Det er sådan, kroppen reagerer, og det er sådan, de bør reagere. Så jeg kan faktisk ikke helt huske, om vi fik det at vide, men folk løb rundt. Så det var ligegyldigt. Folk evakuerede af sig selv. Vi fik det at vide, det var ligegyldigt. Påvirket til Nobel og de andre? Altså, jeg var jo kun et lille barn, da det skete. Men jeg kan huske, at min mor var rigtig bange for, at vinden skulle vende, og at det så skulle blæse det radioaktive støv op. Hvad med dig, Jan? Jamen, det samme. Jeg har jo levet med frygten i mine forældres øjne om, at det skulle ske igen, og det skulle gå ud over os, og at vi skulle dø af farlig radioaktivitet for Sovjetunionen. Hvordan mener du, det vil påvirke verden, hvis der kommer mere atomkraft, og der bliver bukket med atombomber? Det vil være så forfærdeligt, fordi jo flere atomkræfter der er, jo flere ulykker vil der være. Og atombomber i det hele taget er jo bare at djævlen selv. Det ødelægger så mange ting og så mange uskyldige liv. Det er egentlig, det atombomber, det er skabt til at... Det er noget godt, der er skabt til at skade folk. Destruere. De er skabt til at destruere. Der er ingen grund til, de er her. Men det er jo egentlig noget godt, som atomkraft er, hvad de har taget med til noget skidt. Tak fordi I gad at komme, og Uffe, du har også noget andet at tale om.